Hej, hej, mit navn er Brian, du lander på den danske brumbasse, min kanal. Velkommen til. Jeg har en Blue Yeti, som jeg bruger til mine livestreams og alt muligt andet. Og jeg har en tanke om, at den skal ikke pensioneres. Og det skal den lidt alligevel. Men den bliver nok byttet ud til et andet formål, tænker jeg. For jeg har investeret i noget. Og hvad er det, jeg har investeret i? Det vil jeg lige vise jer. Og det her det er ikke en reklame. Jeg har gået lidt og holdt øje med en person, som var i gang med at sælge sådan noget her. Så tænkte jeg, han bad om 3.000 første gang. Og han sagde, at han ville kun sælge det samlet. Så kom han ind på, at han vil gerne sælge det til 100 kroner stykket. Så melder han tilbage efter, at jeg sagde det første gang, jeg vil gerne give 1.200 for hele buljausen. Så sagde han, at han kunne få mere. Det kunne han så også, og åbenbart også ud af mig. Så jeg ender med at købe det hele. Der er 41 plader af en kvadratmeter størrelse af sådan noget her. Og hvor meget skal jeg bruge, det ved jeg faktisk ikke. Og hvad jeg skal bruge det til, det ved jeg desværre heller ikke. Det er fuldstændig sindssygt. Men jeg er falden for en person, som jeg synes er ret fascinerende, ret interessant. Og han snakker om mikrofoner. Af forskellige typer og slags og sådan noget der. Så jeg har været ude og investere i sådan en her. Det gjorde jeg faktisk samme dag, hvor jeg investerede det her. Fordi manden, han har åbenbart lagt et helt radiostudie ned. Så jeg har investeret i sådan en her. Og hvad har den så brug for? Den har brug for en ledning. Så den har jeg så også købt. Kunne man så bare få den helt op på bordet her. Sådan der. Jøbber! Så den skal så have sådan ind i måsen her. Sådan der. Puff. Og til sådan en, så skal der så noget ud i den anden ende her jo. Og det har jeg faktisk bestilt med posten. Fordi nu vil jeg have lidt bedre lyd. Lidt bedre kvalitet. Noget. Samtidig med, at jeg var nede ved ham der og købte det her, så købte jeg faktisk også lige sådan en der. Så jeg er lidt spændt på at se, hvor god den så er. Fordi vi ved jo alle sammen, så snart de kommer op og står på bordet, så går det der lige i mikrofonen. Så det er jeg lidt spændt på, så ser jeg, om det kan fjerne noget. Vi tager lige stille den her over. Sådan. Og samtidig ikke nok med, at den har det her, så får vi også lige sådan en her. Og jeg vil sige, det er et popfilter, ikke? Det er sådan et, der fjerner B'er og P'er og T'er. Anyway, anywho, anyhow. Jeg har en pakke til at ligge herovre, den henter vi lige. Og da det her ikke er reklame, så går vi ikke op i, hvem det er, der har sendt den til os, eller fra, eller noget som helst. For os, der drejer det bare om at få den åben, så vi kan se, hvad der er i, for det er e-hug. Men godt nok spændende, nå. Nej, tegning og det hele. Den er simpelthen her i. Sådan der. Og det er ikke en sponsoreret video. Udover det sponsorerer mig. Så nu skal jeg simpelthen til at bruge... Eller nu skal jeg til at give jer lidt bedre lyd ud på den anden side. Med sådan en her. Så det er jeg sådan set lidt spændt på at se, hvordan det kommer til at forløbe. Jeg er spændt på mange ting, men det her det er jeg faktisk rigtig spændt på. Så. Jeg har købt sådan en bitte kasse her, og den skulle gerne være en rimelig okay kvalitet for en nybegynder inden for lyd og sådan noget. Så den har jeg investeret i. Så den lægger jeg lige hernede igen sammen med alt min mikrofon og alt sådan noget der. Og min læning. Og så ser vi, hvornår vi får tid til det. Fordi jeg har også planer om, åbenbart, ud af det blå, og ændre synet ud. Layout herinde. Så jeg skal lige have det hele presset ind i en periode, som jeg håber kommer til at spille rigtig, rigtig godt for mig. Vi holder os til det her i dag. Det gør vi. Så der kommer snart noget ny lyd på. Der kommer snart der kommer snart en ny lyd på, når jeg livestreamer. Det er lidt spændt på at se, om jeg kan finde ud af at håndtere og styre osv. Og så skulle der være en masse programmer med til den her, så det er meget, meget interesseret i at vide, hvordan det kommer til at løbe af stablen, for det har jeg ikke prøvet før. USB, den er nem, ind med en, så kører den bare, og det kører bare. Her, der skal du til at pille og justere og gøre og installere software, drivers og sådan noget der, som jeg overhovedet ikke har nogen forstand på alligevel. Så er jeg faktisk rigtig spændt på at se, hvordan det kommer til at se ud, eller forløb, eller køre. Men vi håber på bedre lyd til jer. Det er jeg rigtig, rigtig interesseret i. For det er godt for jer. Det er lidt sjovere, end at sidde og høre på sådan noget andet.
Men igen, spørgsmålet om I kan høre forskellen. Grunden til det her, det faldt mig ind, det var simpelthen en mand, der hedder Booth Junkie. Det er altså rigtig fedt, det han laver derovre. Han har en suveræn fed stemme. Og så laver han sådan nogle talk-over og lydbøger og alt muligt. Reklamer. Han lægger stemme til utrolig mange ting. Og hans stemme er bare... Den er bare behagelig. Jeg tænkte, det kunne da være fedt, hvis jeg et eller andet sted med det her skum her kunne lave et lydstudie af en eller anden art. Sådan bare en kasse, en boks, en et eller andet. Han har lavet en, der er 6 kvadratmeter, tror jeg. Jeg tænkte bare, måske 1-2 kvadratmeter, sådan, så man kunne... Og så have noget arbejdsplads derinde, sådan, så man ikke føler sig helt klemt ind. Fordi jeg kunne forstå på, om han havde gået ud og bygget sin egen, efter han havde haft en kvadratmeters kasse. Og der var bare ikke plads til ham inde længere. Han synes, han var meget, meget klemt ind. Og så tænker jeg, det er ved at tage ved lære af fra starten af. Man kan bygge sådan en selv. Jeg har set flere forskellige videoer med, at de bygger det selv. Og nu har jeg ligesom investeret i det her, så det er ikke det, der er problemet. Men skulle der være nogen derude af mine YouTube-kammerater, venner, bekendte, som har kontakt til i forvejen, der står og synes, at det her, det var... Så sælger jeg dem 100 kroner stykke for sådan en plade, en meter gange en meter. Men jeg regner med at have fokus på mit eget først. Og så må vi se, hvor mange plader, der er tilbage, når jeg er færdig. Det er sådan set det, vi nu. Tusind tak, fordi du kiggede ind. Mit navn er Brian. Hold dem flyvende. Jeg kan ikke nå, så det er fint. Hygge. Hej, hej. Velkommen til. Mit navn er Brian, den danske brumbasse, min kanal. Og du lander lige her. I min face. Lige der. Klask. Så er det bare. Stjernepsykopat. Nej. Tag kun billeder af stjerner. Nå. Jeg er her i dag, fordi jeg tænker, vi skal have nogle løsninger. Sådan. Så er det overstået. Fedt. Hej. Nej. Jeg har den her... Ups. Jeg er gået og holdt lidt øje med... Blablabla. Bla, bla, bla.